begynder at overveje steroider og thai-piller og så videre, så er det jo fordi, man er begyndt på en fanatisk træning, og man må komme ind på nogle usunde områder, og så springer jeg sgu fra. Man får det bedre med sig selv umiddelbart efter træningen, og det gør man. Det giver også en pæn krop. Det er sgu ikke for andres skyld, man gør det. Det er fordi det handler om at have det godt med sig selv. Men selvfølgelig så er der noget respons på at være veltrænet frem for at være tyndfed. Det er nogle pæne komplimenter af jer til. Altså du skal være tilfreds med dig selv også, selvom du ikke kommer ned at træne en uge, eller kan tage på en uges ferie uden at træne, eller det er det eneste, der fylder i dit hoved, at nej, jeg kom ikke ned at træne i dag. Sådan, der synes jeg, det bliver fanatisk. Jeg mener i den grad, at det er usundt, og det bare er for at blive kæmpestore, og mange af dem, der bare gør det for volumen, er bare større og større og større. Det synes jeg aldrig nogen, som er pænt, og jeg skal heller ikke være ret meget større, jeg skal bare være mere veltrænet, som sådan stærkere og ikke større. Vi er jo fra naturens side skabt til aldrig nogensinde at være tilfredse. Ellers vil vi ikke forsøge at udvide vores horisonter og forsøge at forbedre os hele tiden. Hvis nogensinde er tilfredse, så selvfølgelig er jeg ikke tilfreds, men det bliver bedre. Og det er ret at kunne se fremskridt. Men som sådan tror jeg aldrig nogensinde, man vil nå et mål, når man er tilfreds. Altså hvis man når et mål, når man er tilfreds, så vil man jo stoppe. Og det tror jeg ikke, jeg når. Fordi jeg kan godt lide at træne, og jeg synes, det er ret at se fremskridt, men 100% tilfreds, det tror jeg aldrig, man bliver. Det tror jeg ikke, nogen, der er.